Morten, 2018 går på held, det er snart jul. Hvad har 2018 været for et år for dig? Jamen, det har været et sindssygt fedt år. Oplevet en masse fede ting. Og ja, jeg er sindssygt taknemmelig. Du har blandt andet prøvet at få din første Fenerbahce. Fået et par stykker der siden da. Hvordan var det? Ja, det er sindssygt fedt og en kæmpe oplevelse. Ja, det var mega fedt. Så har du også scoret de første mål. Ja. Fået din første start. Hvordan var det så? Ja, det var også fedt. Ja, og jeg var sindssygt glad for, at fansene også kalder mig ned der. Ja, det er noget, jeg har drømt om i mange år, så det var sygt fedt. Ja, hvordan er det at stå der som 17-årig og score mål for Brøndby første hold? Jamen, det går ikke rigtig op for en. Det sker bare sådan. Så det går meget hurtigt. Jeg når ikke rigtig at tænke så meget over det. Og nu er det ved at være jul. Nogle traditioner, du holder af? Nej, ikke rigtigt. Udover at jeg bare skal hygge med familien og vennerne. Godt. God jul, Morten. Tak, i lige måde.